har 32 minutter, inden frikvarteret slutter. Hvis jeg laver 10 macaroons i minutter, så bliver det... En kæmpe fiasko. Tiki, hjælp mig. Skal jeg flyve ned og hente noget mere sukker? Kan du ikke bare forvandle mig til Ladybug i stedet? Med lidt held vil min lykketing give os en kæmpe stor elpisker eller en ovn fuld af tærter. Ja, ja. Det vil ikke være ret heroisk af mig at bruge mine kræfter til at løse mine egne problemer. Bare fortæl din venner sandheden, Marinette. Men det vil ødelægge hele festen. Det er heldig dag i dag, Marinette, inden du kan ødelægge festen. Alle kan vel blive revet med fra tid til anden. Marinette, det er for fedt. Min far har givet mig lov til at komme til din smagning. Du har ikke bagt nok kage til mig, har du? Jo, jo, der er rigeligt. Du er så sød. Jeg mener, det er så sødt. Sejt. Det er sejt, at du kommer. Hvad sker der? Katten er slået. Ladybug er i kløerne på den rædsomme Hawkmoth. Det her er Paris værste mareridt. Er Ladybug slået? Der var aldrig nogensinde mere rock'n'roll igen. Vil du så aflyse koncerten? Du har ret, Clara. Det giver heller ikke mening at fejre heltedag mere. Hvad der giver mening er, at vi byder velkommen til vores nye store rockstjerne, Scarlet Moth! Kan det slutte sådan for Ladybug og Cat Noir? Se sæsonfinalen af Miraculous på Disney Channel og få svaret!